svare på det, uden at spørge. Er du sætter? Jeg kan sætte op i den. Nej. Jeg skal vinde den her konkurrence. Okay. Åh, det er muffet. Johanne, har Trine fået fartbøde? Alle. Nej, så er vi nødt til at spørge. Trine, har du fået fartbøde? Rigtig. En kage. Vi starter, vi skal have nogle æg. Alfred, han er hurtig med at svare. Lækker pas. Skal vi hente noget snoppapir? Altså Alfred, skal du have en anden pisker? Kan man det? Virker det de andre bedre? Synge en tak for jer i det her dejlige solskinsvejr, fordi at I er kommet her i dag, yeah. Uh-huh. I er
Ja, så er det afslutningen på en god dag. Vi tager flagstangen, flaget ned fra flagstangen. Hvad så, Johanne? Hej. Nu ser du det her om 20 år. Hvad vil du sige til dig selv? At det var en dejlig dag, og der var mange gode gæster. Og det var rigtig pænt. Og at jeg er rigtig smuk og lækker. Det er rigtigt. Så jeg ikke sige, jeg skulle sige. Kristine, har du noget tilføjelse? Hvad med dig, Karen? Hvad vil du sige, hvis du skulle se det her om 20 år? Jeg vil da sige, at det var ret sygt, at jeg kunne komme. Og jeg synes, det var... Hvad er det, Kristine? Hvad vil du sige, hvis du ser det her om 20 år? At Johanne er mega smuk og lækker. Er det rigtigt? Jeg vil også godt lige sige en ting mere. Ja. At jeg håber stadig, at jeg er venner med Kristine og Karen. Det, det håber jeg også. Ikke helt til at vide, hvad der sker. Nå, men kan I vinke her ind til? Ja, I skal være klar til Johanne, kan du også vinke lidt? Sådan der. Tak for en dejlig dag.